Nikolaj Krikau, for Gud ved hvilken gang står vi efter en kamp, hvor vi har ført stort og ført det meste af kampen, og alligevel evner vi ikke at snøre sækken til sidst, så du får kun et point med herfra i dag. Hvordan dalen kan vi blive ved? Ja, men det er rigtigt. Det er sådan en lidt op og ned dag, forstået på den måde, at vi gik jo ind til dagen og havde potentielt muligheden for at have tabt terræn, så vi skulle spille finale i Anders på onsdag. Det undgik vi, både fordi vi selv fik et point, og så var den anden kamp jo egentlig ligegyldig. Så på den baggrund er det selvfølgelig fint, at vi kommer ud af dagen positivt. Vi er så til gengæld i en situation, hvor at når Anders så tabte, så er et point potentielt fuldstændig ligegyldigt for os. Så vi ville rigtig gerne have haft to. Men der manglede lige lidt kløgt og lidt marginaler i slutfasen. Men jeg er omvendt rigtig positiv over mange af tingene i kampen i dag. Jeg har sjældent set dig så tosset, som du var i sekunderne efter kampen. Hvad var det lige, der skete i de sidste angreb? Nå, det ved jeg ikke. Det bliver marginalt. Vi som sagt kendte jo godt resultatet fra den anden kamp på det tidspunkt. Og vidste jo også godt, at et point ikke gjorde den store forskel. Så vi synes jo, at set nede fra min position 30 meter væk fra, at der var et straffekast. Men det skal jeg nok se på video, før jeg hisser mig mere op over. Jeg er om og mere over sådan nogle små ting hen ad vejen. Nu siger du selv, at stillingen er ligesom lidt sat dernede. Du kan blive nummer 12, eller du kan blive nummer 13. Og der er ingen garanti for, hvem du skal møde, om du bliver nummer 12 eller nummer 13. Det ser ud, som om det bliver Skive eller TMS Ringsted, som årets drabeligste slag, det skal stå som mod. Hvem vil du helst møde de to hold? Jeg ved, du har set den interne kamp op i Skive. Ja, men det er i første omgang stadigvæk ikke i vores mindset, hvem vi skal møde. Vi har en Randerskamp på onsdag, som faktisk er vigtigt for os, for vi vil gerne selv afgøre at blive nummer 12. Ikke fordi, at vi ved, hvem vi får, men fordi vi vil gerne vil så godt ud af rækken som overhovedet muligt og komme med god psyke ind i de her kvalifikationskampe, som vi jo ved kræver et rigtig stærkt og robust mindset. Hvem så bliver direkte modstander, det må vi se. De spiller jo lige nu længere end os. Uanset hvad, så skal vi bruge den første del af perioden fra Randerskampen til at forberede os selv. Og så skal vi selvfølgelig bruge den sidste uge op til virkelig at fokusere ind på det første division 12, det nu bliver. Vi ved jo, at de der kampe kræver, at man får et meget stort kendskab til en modstander, man ikke er vant til at møde på meget kort tid. Så det får vi en vigtig opgave i.